Hej sammen og velkommen til den her video her på kanalen. I dag skal vi altså hacke den her server. Så en af mine venner er inde. Og se, jeg løber bare i. Jeg kan bare flyve rundt i kreativ. Men den der lille noob er i overlevelse. Okay, nu gør vi lige noget. Nej, jeg hacker en. Hvordan fandt den ud af, at jeg hackede? Okay, hvad den var? Det var den her video.